Sluk jeres forlygter. Sluk jeres forlygter, hvis I kører. Modsat vej. Hvem der har den igen, så venlig sluk jeres forlygter. Mange tak. Skal jeg køre over her? Er det sikkert at køre over? Vent. Okay, vi er bare videre. Fuck den igen, så. Folk er venligst og stille over på jeres poster. Ja, kunne også det. Kom ind! Bare ind! Og til siden. Blå, hvad laver I? Hvorfor I kendt på jeres poster? Nu ved jeg godt, vi er her, ikke? Jeg laver blå her. Ind! Blå, I skal have Jeg har 3 mænd i vores vagtselskab. Vi har 5 mænd i vores varetægt. Kan vi få et roligt og holde ind til at tage nogle betjente, tage nogle forhold, de er alle sammen i strips. Kom med 2 løb over til bagindgangen. Ja, der skal være 2 derovre. Der er ikke flere. Det er roligt at holde indenfor. Vi har 6 mænd i vores varetægt. Hallo, politi! Peter, du fortæller mig det nu. Hvad fanden er det, der sker? Åh, så hold dog kæft, mand. Hvis I ret mig i røven, mand, så skyd mig, hvis I vil, altså. Ja, hallo, man. Jeg kan sgu da godt selv gå. Er der clear? Skal vi ikke have Elias ind i den bil? Peter, skal vi have Elias ind i den bil? Jeg er lidt for noget pis, man. Endnu 6 på polisvejen, og vi Han er lige herhenne, men vi har bare en hel gruppe ved os. Peter, kan du lige komme med? Jeg tror, det skulle være eller noget. Solo eller andet. Peter? Ja, op på 4. Prøv at se. Der er ikke nogen land. Vi skal have Elias ind i solobilen. Elias ind i den solobil. Er det overhovedet? Kun Elias, det er kun Elias, vi skal ind i solobilen. Ja, Hvor vi hen med dem så? Det er brugerne, vi skal have Elias. Men hvor kører vi hen med dem? Solobasen. Vi skal bare have alle råd egentlig indtil at vi får Elias ud. Det er kun Elias, vi skal ind i solobilen. Det er meget vigtigt, det er kun Elias. Jeg ved det ikke. Jeg tror, vi skal køre efter dem. Nu sætter vi bare her til enheder. Alle biler følger solobilen op til der, hvor vi skal. Jeg tror, de pakker sammen. Det er modtaget. Hvad vil ham der på rød?
rød. Det var også godt, vente. Ja, men det er ham deroppe foran. Han er sort. Han er sort nu. Synes I, det var svært at fange? Ej, altså, har de brugt en uge på... Har de brugt en uge på at planlægge, vi skulle gå ind og tage dem alle sammen, som tog 2 minutter? Men jeg ved ikke lige, hvad jeg holdt på. Ej, undskyld, men det synes jeg simpelthen er for svagt. Ja, det snakker jeg om. At man får... Okay, ja. Jamen, det er jo sådan. Og kunne du holde lige øje med, hvis der er en af dem, der falder ud eller sådan? Ja, selvfølgelig. Jeg har så sådan på det. Ja, passer det. Har du ikke taget et køb? Ordentlig radiomeldinger. Ja, det er køb. Ret lidt lys ting. Jeg skal roligt, det synger ikke i går, det er ikke helt. De andre siger rent. Nej. Siren? Nej, det bliver ikke siren. Vi skal høre bedre, der er flere. Jeg fortsætter. Hvad bliver det så? Vi tager solobasen, og det er Solo, der ved, hvor den er. Så derfor skal vi følge efter solobasen. Ja, okay. Ej, det er simpelthen for dumt, det der. Nej, det er synd for Jack. Ja. Hvad er det? Det var en, der pisse mod Jack. Vi er venner. Vi vender om, fordi at, der er nogen, der faker noget, men vi snakker til over. Hvor er de faktisk svært her? Må jeg lige spørge, alle dem, der er her, er det ikke også alle dem, der er inde på serveren? Det tror jeg. Og er du lidt til agent 20? Jo. Der er stemning i bilen. Ej, det er slet ikke. Der er ikke, men vi er i hvert fald fucking mange betjente på. Hvorfor fuck kører vi ned her? Nej, jeg tror, de kører en omvej, så folk ikke ved, hvilken vej vi kører. Bare på blindfold på hele barnet. Hele lortet, altså. Svagt, jeg kan heller ikke noget. Kommer vi op og kører, eller hvad? Ja, men altså, der var bare lige en overskutter, der fik noget.
Eller, kom. Og vent. Jeg skal ikke over det, altså. Fuck? Ej, kan du ikke finde ud af at blive inde i bilen? Fuck, jeg kan Virkelig, ikke altså. Det var så galt. Jamen det her, det er jo helt serveren, der er på lige nu. Hvad søger han? Fuck, politiet! Hvad skal vi med Elias? Vi kan ikke høre noget. Vi kan ikke høre noget. Ja, tak. Fuck, de blå svin. Fuck, de blå svin. Jeg har bare fyret en sniper i hovedet på mig. Det er en ren tankegang på en betjent. Altså, de sidder i livet. Jeg ved det ikke. Jeg tror muligvis, vi skal holde lidt gang, bare for sikkerhedsmæssige årsager. Jeg løber også bare Peter. Hvad skal vi med Elias? Elias skal være på kontoret. Ja, vi får lige med op på kontoret. Så bliver det Sønderland eller hvad, eller hvad? Ja. Det sidder sgu da meget godt her. Bliver vi gasset nu, eller hvad? Og Romeo hjælper med at få putte med sender. Solo låser op for. Ja. Så den hele børnehave, når de sidder i den der bil. Og men det er jo vores speciale punkt, ikke? Ja. I hvert fald en special booth. Yes! Så venter vi bare på Zulu. Så bare sæt ham. Jeg tror ikke, han kan gå. Nej, skal du nu komme flere specielt der? Nogen der lige kan kalde Zulu op på radioen. Romeo, hold så op. Kan Zulu komme op og lukke starter? Skal vi nå at blive henrettet? Nej, det skal I ikke. Ja, det skal vi da, Peter. Jeg vil da hellere blive... altså... Og endnu lidt til frømænd. Det, der er jeres opgave nu, det er at sikre jer oppefra, at der ikke kommer nogen op. Det må faktisk godt flytte rundt i området. Jeg ser det. Det kan jo være, der kommer nogen udefra. Vi står udenfor med Elias. Nok bliver en kammerat. Og der er ikke andre, der skal komme herud med Peter. Shababs, kan du høre mig gennem muren? Shababs? Kan du høre mig? Kan I høre mig, gutter? Hvor er kommunerne af? Jamen, er det... Må du gå med på den tidspunkt? Jamen, de stopper kraftigt hver andet. Hallo, mand, jeg er cancer for helvede. Jeg er 6 bebrand. Nå, det er fandme sygt, den ligger oppe. Har vi en Zulu, der kan løse her?
starter. Du var bare lige på... Jeg er en stor Det er derfor, der er luft. Fedt, mand. Vi låser lidt i det. Problemet er bare, den her connector også min land. Jeg glæder mig til at blive henrettet. Må man få noget mad, eller hvad? Må man få noget med? Tror du, vi er McDonald's medarbejder? Ja, men jeg er fucking sulten, men jeg vil dø. Bogstaveligt talt. Velkommen til McDonald's, hvad kan jeg hjælpe med? Ved du, jeg skal bare have 9 nuggets menu. Er det i orden? Var det det hele, eller sådan? Du kan få 9 fladt på dit hoved, hvis der er. Kører du bare Hvad siger du? Kører du bare frem til næste vinde? Ja, det gør jeg. Hos mig udenfor. Ja, hvor er du henne? Jeg glæder mig til at blive Jeg er voldtaget. ude Det er det, jeg siger, at det var for sjovt. Det er lidt svært, der er låst. A601, kan du ikke lige komme ud og låse mig ind? Nå, man kan. Er der nogen, der kan åbne hoveddøren, så man kan komme med? Jeg kan ikke nå ved. Kan I ikke lige komme og løse op her? Jeg kan lige ud. Problemet er bare, når vi løser op her og løser dem op for op på deres fængsel. Det er min fejl. Og så også lige herovre, også lige herovre. En af jer betjente. Gud, der kan ikke lige tige stille herovre. Mange tak. Så hvis du siger, hvad fuck du er, så står du voldtaget. Ej, Storm, dig. Jeg er sulten, men jeg er lige ved at Sort og blå, vi skal lige komme ud for. Det er simpelthen sindssygt, når vi snakker det hele tiden. Helt enig. Altså undskyld, jeg siger det ikke. Det der, det var ligesom vores børnehave. Den er over, så. Bortset fra Kasper og ham den anden. Det er motor, så er vi for grøn, det er for grøn. Nej, for Ja. Hvor var det i? Hvad var det egentlig, I gjorde? Jeg synes bare, I rykkede hurtigere ind i også det sorte. Altså, det var ikke rimelig hurtigt inde i forhold til os. Jo, men det var også meningen, vi skulle rykke ind meget før. Men Max ville blive... Han står helt ude foran. Okay. Ikke komme ud for der nederst. Det der er en god betjent. Ja, men vi skal bare lige lave en halvsjæl under mig. Jeg ved godt, det går svært. Men vi skal jo så... Ja, det synes jeg også. Hvis jeg stiller mig herover, så ligner det måske lidt mere. Yes. Jeg vil gerne have holdet sort. Der er midt. Kan vi ikke give dem plads? Der står lige der. Nej. Hvor? Så har jeg blevet sygt. Det er lige meget. Vi skal have holdt sort ud til at holde porten, hvis der er nogen, der kommer ind. Og holde blå til at holde, hvis der er nogen, der hopper over. Hvis nogen, der hopper over hegnet, så holder de indgangene. Ja. Så hold sort skal ud til porten, og hold blå skal holde indgangene. Yes, den er modtaget. Det er modtaget. Yes, jeg ved hvis hold sort bare ligger ud, så fordeler vi indgangene. Anders. Hvem sagde det? Det gjorde sgu til. Det ved jeg ikke, hvad I skal. Hvor grønne bare så dagen, vi havde nok til. Hvad er det, der sker? Jeg tror, hvorfor der ikke Hvad sagde du med? Har du gået med det? Nå! Ja, der er lige brug for dig en SMG frem, eller hvad?
eller hvad var det nu? Hvad er de nu anholdt for? Jeg kan ikke Nej, han er... Ja. Det var lige for en til at komme ud og læse op igen. Det var bare lige... Okay. Ja, okay. Det gør jeg så bare. Det er også nemt. Vi skal nok... Romeo og Let. Vi skal nok også lige... Romeo og Let til Lina. Romeo og Lina. Vi skal nok have nogen til at holde rundt om, så man kan hoppe over hegn. Vi skal have folk til at... Man kan hoppe over hegnet. Ja, vi kan ikke være 2 betjente, der holder. Altså, hele højt sort på meget gerne skulle komme og holde porten, men der er kun 2 der er. Jamen, jeg var lige væk hurtigt. Nu er jeg her. Hvad skal vi gøre, hvis det Ja? Du skal ikke SMG. Han er få lov, for jeg har ikke næsten lige nu. Jeg holder over på den her. Ja. Hvad skal vi gøre, hvis det skal vi gøre, hvis det skal vi gøre? Hvad så? Hvorfor blev det skud? Romeo og Let. Fejlskud. Tjek dernede af, jeg holder ham. Er det ikke bedre, at vi går rundt og kigger rundt om, hvis det er faktisk vist? Jeg tror, der er sådan noget. Hvad? Så kunne det være sket. Romeo og Sort kommer herover igen, eller hvor det ligger? Du skal nok ikke stå ovenpå, så de kan se dig, når du er 28 skift. Og alle har fået deres sigtelser og fået deres rettigheder og videre. Jeg er til at holde noget der nu af. Fordi så holder vi... Hvor har vi Kasper henne? Ja. Skal vi stoppe og holde vagt? Hvad var... Hvor fanden er Kasper henne?